Vi er lige kørt forbi på vej hjem. Forbi det her fine, meget faldefærdige sted. Så vi ved ikke en skid om noget som helst overhovedet om det her sted, og vi ved ikke faktisk, jeg ved ikke engang, hvor det er. Så, ja. Men altså, let's go. Lad os tage et kig på det. Vi er lige kørt forbi et hus, ude fra vejen af, på vej hjem. Det ser sådan her ud. Det er virkelig forladt og gammelt og ødelagt og alt muligt. Så I kan lige prøve at få lov til at se her også. Der ligger også noget herovre. Der er lidt meget modlys. Det er godt nok gammelt og ødelagt. Der ligger også en masse lort. Jeg skulle bange for, at taget det falder ned. Prøv at se loftet. Jeg ved ikke, om man kan ane på kameraet, hvor meget det buer. Det er som om, at rører man ved det, så falder det ned. Hvor mange centimeter? Og så er der et gammelt oliefyr derovre. Hvis man har en forståelse af, hvor meget det buer, så kan jeg stille mig her i midten. Ja. Stille mig ude i kanten. Over til bjælken. Buer hende hovedet. Det buer ret meget. Ej, der står en gammel kaffemaskine ovenpå, kan jeg se. Gennem vinduet. Jeg kan godt tænke mig at komme ovenpå. Ja, det er som om vi ikke rigtig kan komme ind i sidehuset der. Det er pænt lukket til. Der er et lille hul her. Der er en dør. Ud til en brændeleskov. Og så er der noget, der engang har været en trap her, tror jeg. Jeg kunne godt tænke mig at kravle op. Jeg kunne godt tænke mig Der er også bare groet natur. Jeg kunne godt tænke mig at gå derop. Det lugter som om man har gris. Der er et lille skur ved siden af. Der er et lille skur ved siden af. Jeg er ovenpå. Skal jeg kravle ovenpå? Fedt, så er der brændenælder, og jeg har fucking bare fødder. Men jeg skal også gøre bare ben. Undskyld. Det er vist bare en gammel stald, det her. Det lader til, at griselugten kommer herfra. Det siger du ikke. Der er et gammelt køkkenbord derovre. Der er også en gammel øldåse. Et gammelt toilet. Og en radiator, ja. Ja, en trappe her. Nå. Jeg har fundet trappen til ovenpå. Det havde jeg ikke set. Jeg tror, den er ret gammel, den sko. Og den der julefryg. Jeg siger så ellen derovre. Kæft, mand. Det er længe siden. Det er for vores... Og alle de der gamle døre der, det ser altså. De er flotte. Så lige får en kærlig hånd. Det er godt nok... Der var fandme ikke meget tilbage, hva'? Der er sådan nogen, der har prøvet at brænde noget af. Vodkaflasker. En helvedesmasse vodkaflasker, en dåse. Nej! Og en gammel skrivemaskine. Nej! Ej, hvorfor har de brændt den af? Ej. Så er det blanke guld. Det er vist et no-go at gå herop.